Hvad har Vadehavet, pyramiderne og den kinesiske mur til fælles? De er alle udpeget af UNESCO som verdensarv. Hvor pyramiderne og den kinesiske mur er monumenter omgivet af mystik og eventyr, besidder Vadehavet en nærmest ubeskrivelig skønhed, men også et eventyr, der for mange ikke er så umiddelbar, men er lige så enestående og i konstant bevægelse. Nationalpark Vadehavet har enestående universel værdi. Vadehavet strækker sig fra Den Helder i Holland til Blåvand i Danmark. Havets overflade stiger og falder som følge af jordens rotation i månens og solens tyngdefelter. Det kaldes tidevandet. Når stigningen er ved sit højeste, er der højvande, og når vandet står lavest, er det lavvande. Tidevandsforskellen er lidt over 6 timer. Det betyder, at der er høj-lavvande 2 gange i døgnet. Vadehavet er en kystlinje under konstant opbygning. Naturlige processer kan forløbe ubrudt i størstedelen af området, hvilket blandt andet skaber barriereøer, dyb, vader, lor og saltmarsk. Vadehavet omfatter nogle af de sidste tilbageværende naturligt tidevandspåvirkede økosystemer, hvor processer fortsat fungerer stort set uforstyrret. Tidevandets bevægelse er nøglen til alt liv i Vadehavet, og området er et sandt spisekammer for mange dyr. Men når man ser ud over det tørlagte landskab, der kaldes for vaden, ser det ikke særlig levende ud. Hvor er alle dyrene og planterne? Tager vi en dråbe vadevand op og lægger den under en mikroskop, kan vi se kiselalgerne. Kiselalger findes som centriske, kuglerunde eller penate, citronformede. Hvor de centriske kiselalger findes i vandsøjlen, er de penate kiselalger at finde på havbunden. Og masser af bunddyr har kiselalger på menukortet. I Vadehavet finder du bunddyr som sandorm, børstorm, forskellige muslinger og sneglearter, krabber og rejer. Alle har de forskellige livsstrategier og er tilpasset liv under skiftende forhold. Mange af dyrene lever nedgravet i sandet, og andre er så små, at du skal nærstudere sandet for at se dem. Men de findes i meget store antal. Det skønnes, at der på en kvadratmeter vade kan være op til 60.000 hjertemuslinger, 120.000 dyndsnegle og 100.000 slikkrabs. Hjertemuslingen graver sig et par centimeter ned i vaden, hvor den lever af at filtrere alger gennem sit ånderør. Dyndsneglen lever på vadens overflade og æder alger og bakterier. Og slikkrabsen lever også nedgravet i sandet og spiser nedbrudt plantematerialer og bakterier. Sandormen laver et U-formet rør, hvor den suger sand ind og spiser de alger, der sidder på overfladen af sandkornene, og sender det rensede sand ud af den anden ende. Hver orm spiser hvert år 20-25 kilo sand. Vadehavet fungerer som pitstop for trækfugle, og det skyndes, at omkring 12 millioner fugle hvert år trækker fra yngleområderne i nord til overvintringsområderne sydpå. Islandsgryle, klyde, præstegrav, rødben og skistork er nogle af de mange fuglearter, der holder til i Vadehavet. For med lavvandet følger et sandt ædegilde. Vadehavet er opvækstområde for flere arter af fisk, som rødspætte, tunge og sild, der ligesom fuglene nyder godt af det store fødeudbud. I flere af de store vandløb, der løber ud i Vadehavet, blandt andet Vardeå og Ribeå, gyder den store majestætiske laks, og Vadehavet har en meget vigtig funktion på disse fisks livscyklus. Laksens liv begynder nemlig i ferskvand, og når den er mellem 1-3 år gammel, vandrer den ud mod havet. Den ændrer sin fysiologi, så den kan tåle livet i saltvand. Når laksen har været i havet nogle år, vender den hjem til det vandløb, hvor den kom fra, for selv at gyde. I Vadehavet findes også planter, og livet er hårdt for vegetationen, i særdeleshed for de rodfæstede planter. Saltindholdet i vandet er så højt, at kun ganske få arter kan klare sig, særligt kvæler og spartina. Vadehavet har altså enestående universel værdi i verden. Men det er ikke noget, vi skal tage for givet. Med titlen fører forpligtelser, forvaltning og en formidling, der skal sikre, at vi i fællesskab skal passe på vores dynamiske og levende vadehav. Ifølge UNESCO er verdensarv. Det vi arver fra fortiden, lever med i dag og giver videre til fremtidige generationer. Vores kultur og naturarv er en uerstattelig kilde til liv og inspiration. Det er vores referencepunkt, vores identitet.